Jeg har vidst det til at starte med faktisk ikke særlig meget om ChatGPT. Jeg har hørt rigtig meget om det og læst overskrifter om, men vidste ikke rigtig meget om det. Nu synes jeg allerede, at jeg er klar til det næste familiefrokost, hvor jeg så kan blære mig lidt om, at jeg er dybere nede i materien end så mange andre. Jeg synes, det er fantastisk fascinerende, og det kommer til at forandre vores allesammens hverdag. Jeg sidder faktisk og arbejder med tekster i mit professionelle arbejde som kommunikationsmand, og det kommer jeg helt sikkert til at bruge. Det kribler allerede i fingrene for at komme hjem og prøve noget her, og jeg kan se kæmpe potentiale i det, så det er helt sikkert, det er noget, vi skal bruge fremadrettet. Og jeg synes, chancen her til morgen har været fantastisk. Længden var perfekt. Ham, der holdt foredrag, han vidste lige præcis alt det, vi som nye, der ikke ved noget om det endnu, har behov for at vide på det her tidspunkt. Og nu har jeg siddet i en behagelig stol og fået en god kop kaffe og blevet underholdt og beriget med en masse viden omkring ChatGPT. Det har været en tur morgen. Så tak for det til Køge Handelsskole.